Velkommen til studiet i Brunland. I dag er vi besøg af Henning Hedegaard Hansen, og han tisser i sengen. Så lad mig lige spørge dig, Henning Hedegaard Hansen. Hvordan startede det? Altså, jeg kan ikke lige huske det helt præcis, men det startede med... Jeg kan faktisk ikke huske det. Var du sådan 3 år, eller var du 5 år, eller var du 12? Hvor mange år? Jeg startede sådan, da jeg var 3 år. Og så, da jeg blev 12 år, så tror jeg faktisk, at så stoppede jeg lidt igen. Da jeg så blev 22, så begyndte jeg faktisk at tisse igen. Det gør jeg stadig. Men er det ikke lidt pinligt? Det er nogen en, altså, jeg synes det er meget sejt, sådan, så er jeg anderledes, så er jeg ikke ligesom alle andre og sådan noget. Så, Men nu vil jeg gerne lige spørge dig, går du med ble? ja, jeg gør det nogle gange, men jeg plejer bare at, jeg har sådan nogle store underbukser, jeg plejer at bruge. Ja, og det er jo lidt specielt for en i din alder. Men har du sådan en daglig rytme, du tisser i? Altså, jeg sådan plejer... Jeg kan mærke dråberne. Ja, jeg tror lige, vi følger efter den lille sære dreng. Jeg tror bare, vi siger, at det er nok for i dag. Er du okay? Jeg skal tisse.